Ja. Felix? Ja. Hvad får de unge til ikke, eller bare lade være med at gøre det? Altså, hvad får de unge til bare lade være med at gøre rent? Det er jo det der rodet miljø, som skal motivere unge til at gøre det, og så at det er mere overskueligt, så at når man ikke har tid i hverdagen, så skulle det være mere overskueligt at gøre, så man bruger vores produkt til at gøre det. Så man ikke behøver at bruge tid på at finde tingene frem, hvilket også kan virke uoverskueligt. Ja. Hvad så med dem, som har det godt med at leve i ro? Hvorfor skulle de give det rent, hvis de... Altså hvis de godt kan lide at være isoleret, fordi at i et rodet miljø med rotter og sygdomme, der er nok ikke så mange gæster, der vil komme. Så de personer, som stereotypisk er i sådan noget rod, plejer jeg ikke at købe vores produkt. Altså, hvis I skulle give en pris på det her bæredygtighed produkt, hvad tror I, det vil koste? Tror I, det vil være sådan for dyrt måske, eller? Hvor meget koster en støvsuger? Du skal ikke sige. Ja. Støvsuger. Nej. Skal vi faktisk se den her video? Ja. Sådan cirka 700 kroner. Ja. Når jeg ser på, at unge har råd til det. Ja. Okay. Så handler det om prioritering af penge. Ja. Hvad hvis man ikke har nogen penge? Så der er jo ikke nogen prioritering. Okay. Hvad hvis de unge ikke gider finde den frem, hvis jeg tænker da ikke, at de unge har støvsugeren til at stå fremme, og hvad hvis det er det, at de ikke gider finde den frem, der gør, at de ikke gider, har I tænkt på det? Eller? Jamen... Det er bare en stabel, der bare stå. Ja, og bare lad mig gøre det fint, inde i skabet. Nej. Altså den skulle være pænere. Eller Det er jo meningen, at det skal være en del pænere end en normal støvsuger. Så man kan godt have den støvsuger frem. Så ligesom den er på det. Nå, men det skal jo være sådan, at når man så finder støvsugeren frem, så skal det også være sådan, at alle andre rengøringsmaterialer følger med. Så man ikke skal både til at finde støvsuger, man skal også lige finde en gulvmop et andet sted, og man skal også lige finde det der. Så bare når man finder støvsuger frem, så skal man til at tænke på alt det. Ja, alt det man skal bruge. Ja, så behøver man ikke finde flere ting, så kan man bare finde én ting. Det skal nok blive noget spørgsmål. Er der flere spørgsmål? Det var rigtig godt. Tak skal I have. Det var en virkelig god fornøjelse.